Redox R E D O F. Goddag og velkommen. I dag skal vi afstemme en redox-ligning, og det vil så gerne vise, hvad man gør. Ja, det gør vi trin for trin. Sådan der. Yes. Jamen allerførst, hvad er det så, vi skal starte med at kigge med? Det er Det er nemlig rigtigt. oxidationstallet. Det er nemlig rigtigt, Sara. Yes. Og det kigger man på ved at sådan se lidt på ladningen hertil. Vi kan se, at Fe, den har 2 plus. Ergo som oxidationstallet altså være 2. Det næste, det er MnO4. Og der kan vi se, at den har allerede 1 minus der. Og vi kender som en hovedregel, at ord, den har altid 2 minus. Og den har vi så 4 af. Så det betyder så, at vi altså har 8 der minus den der. Så vi ender på minus 7. Ergo for det til at passe, jamen så må n altså ende på 7, som skrives med V, 2 flotte streger der, sådan der. Og Fe her, jamen det er snilt, fordi det står allerede deroppe. Og den har altså 3 som oxidationstal, og Mn, jamen den har altså 2. Så springer vi lige over det. Yes. Og nu skal vi så til at finde ud af, sådan, hvad forskellen er på oxidationstallet der i, for at se, hvilken forskel der sker der i. Fuck. Der kan vi så nemt se. Ej, vi går videre. Og der kan vi altså se, at den går fra 2 til 3. Det vil så sige, at Fe den har altså en oxidation på netop 1. Og kigger vi på Nn, jamen den starter altså med at være på 7. Og den falder altså derned på 2. Det vil sige, at den har en reduktion på netop 5. Reduktion på 5. Yes. Og for at vi skal få det til at passe dertil, så skal vi så til at gange over kors. Så det vil sige, at hver gang vi har 1 Mn, så skal vi altså have 5 Fe, altså jernioner. Så det vil sige, at vi sætter 5 foran begge vores jern hertil. Så har vi fået det på plads. Hvad er det så næste, vi skal kigge efter, Sara? Det er ladningen. Det er nemlig rigtigt. Så det vil sige, præcis. Og der kigger vi på, jamen vi har allerførst her, der har vi jern, den har 2 plusser, men vi har 5 af den. Det vil sige 5 gange 2, det vil sige, at vi har 10 herpå indtil videre. Og herover der kan vi se, at vi har 1 minus. 10 minus 1, det er 9. Så vil sige, at på venstre side har vi altså en ladning, der er 9. Så skal vi over kigge på højre side. Der er det samme. Der har vi 3. Det skal vi gange med 5. Det vil sige, at vi har 15 der. Så hopper vi videre. Plus det med 2. Det vil sige, at vi har en ladning på højre side på 17. Og det vil vi jo rigtig gerne have udlignet her på. Og jamen, hvordan er det, vi så skal gøre det, Sara? Det er noget med, at vi har et eller andet mærkeligt slags opløsning der, og vi skal få tilføjet noget dertil. Det er en sur opløsning. Det er en sur opløsning, det er nemlig rigtigt, ja. Og hvad betyder det så, når vi har en sur opløsning? Hvad er det, vi kan tilføje dertil? Der er mange H+. Ja, vi mangler nemlig H+-ioner. Vi mangler H+. Nemlig. Så det vil sige, det må vi få tilføjet. Ja, det må vi tilføje sådan herhen til, så det kan alle folk godt se. Så vi plusser lige med, og der er jo 8 forskelle på. Altså må vi jo tilføje 8 på plusser på den anden side. 8 på plusser. Så kommer ligningen, eller så kommer ladningen til at være 17 på begge sider. Yes, så er det også på plads. Og så skal vi jo så til at kigge efter, om der er lige mange af de forskellige ioner på hver sin side dertil. Og der kan vi se, at vi har 5 jern her, og vi har 5 jern der. De går altså ud med hinanden, så det passer. Vi har 1 Mn og 1 Mn. Jamen det går også meget fint ud der. Og så kan vi så se, så har vi jo 4 H'er her. Eller 8. Okay, det er lige forkert der. 8 H'er der. Så det vil sige, at vi mangler noget herovre på. Og for at få det udlignet, der kan vi bruge vand, fordi det har en neutral ladning dertil. Så vi bliver altså nødt til at tilføje 4 H2O'er. Og samtidig med det, så passer det meget fint, fordi vi har jo også 4 oxygen herovre på. Så det passer meget fint, hvis vi sætter det til herovre på, fordi det har en neutral ladning, så vi ikke ændrer på ladningen derpå. Og vi får samtidig tilsat 8 hydrogen og 4 oxygen derpå. Og ja, så skulle det egentlig gerne være afstemt. Nu har 4 alting, det passer på venstre og på højre side. Hej, jeg hedder Oxygen, og det her er min partner. Magnesium. Og det her det er vores barn. Magnesiumoxid. Og det her er vores terapeut. Dr. Redox. Velkommen til vores verden. Altså, dengang mig og Magnesium mødte hinanden, der var vi jo så forskellige, ikke? Altså, jeg er minus, og han er plus. Men så er det bare som om, at modsætninger mødes. Ja, og så har vi jo fået ham her jo. Magnesiumoxid. Men vi føler bare alligevel, det er som om, der mangler et eller andet. Der er noget, vi ikke helt forstår. Altså, vi har jo lært at elske ham på en måde.
Han skal være plus! Så stopper du! Han skal være plus! Nu stopper du det der. Minus, det er jo noget dårligt, noget det er noget negativt. Se på ham. At være plus, det er noget positivt. Han er jo ikke min søn. Hvorfor sidder du så og snakker om, at han skal være minus, hvis han ikke ligner dig? Der var han nemlig plus. Han minder mere Jeg om kan mig. bare ikke forstå, hvordan Se en det her. minus som mig kan få et barn, der ser sådan der ud. Det er jo fordi, han er plus, han ligner ikke dig, du er minus. Han ligner fandme dig, han er en minus, ham her. Og se på ham. Han er fandme ikke nogen minus. Han er da klart en minus. Prøv lige at se det her negativt, dårligt lavet ansigt. Prøv at se det glade ansigt her. Han ligner jo Prøv at se, han smiler. Han til at græde. Har du sammen med en anden? Er det det? Du skal ikke tale sådan der til mig. Nej, hvis du går sammen med Carbon igen, så kan jeg Ikke love dig for, at du godt nok tale får sådan testet der hver til gang, du gør. Det er bare én gang. Okay. Så, undskyld. Fordi du har været sammen med Carbon. Det er i orden. Jeg har ikke været sammen. Okay. Jeg har ikke været sammen. Jeg er plus. Du er minus. Du er et salt. Jeg vil bare gerne være begge dele. Hvorfor Hold. må jeg ikke selv vælge? Hold nu kæft, Magnesium Oxide. Det kan du ikke. Jeg er både glad og sur. Du var ikke planlagt. Du er ikke planlagt. Du er et neutralt piece of shit.